Navigation forbindes ved at anvende en GPS. Vi kender applikationer som Google Maps og firmaer som Garmin eller TomTom, der anvender GPS-signaler til udendørs navigation. GPS-signaler har høj præcision og fungerer godt udendørs, men i bygninger vil vægge, tage og vinduer forringe eller blokere signalerne, hvilket betyder, at der ikke kan angives en præcis placering. Situationen med ikke at kunne finde vej indendørs i en stor bygning er noget, de fleste kan genkende. De eksisterende løsninger, der findes til indendørs navigation, anvender enten Wi-Fi eller Bluetooth til positionering, hvilket kræver en omfattende infrastruktur. Indendørs er det vigtigt, at præcisionen er høj, da afstanden er mindre, og applikationen derfor kan komme i tvivl om, hvilket rum man befinder sig i. Vores løsning er uafhængig af signaler. Når vi forestiller os et velkendt udendørs areal, har vi et mentalt kort inde i hovedet, som ligner det kort, vi kender fra GPS. Når vi derimod prøver at navigere rundt i en bygning, vil de fleste forestille sig bygningen fra et point of view perspektiv. Men hvad nu hvis der stod en klar til at følge dig hen til din destination, så snart du træder ind i bygningen? Både undgår du helt problematikken om at skulle forholde dig til et kort. Vores applikation er bygget op omkring denne tankegang for at imødekomme brugeren og gøre navigationsoplevelsen så behagelig og enkel som muligt. I applikationen følger brugeren efter en animeret mand rundt i bygningen. Vi bruger manden til at give brugeren en følelse af at følge efter en, som rent faktisk kender vejen. Samtidig skaber det en kontakt mellem appen og brugeren, hvilket kan være en afgørende faktor for hele brugeroplevelsen. I modsætning til de eksisterende systemer til indendørs navigation er vores løsning uafhængig af signaler. Brugeren tilkendegiver selv sin position ved at bekræfte, at det han ser på telefonen stemmer overens med det han ser i virkeligheden.